Den er godt og grundigt fyldt op. Det er så cute. Kaffemaskinen her. Første måltid, jeg nogensinde har lavet i mit hjem. Godt med sådan en mand, der lige kan bære det for en, var til terrasse her. Det er ret pænt, det her. Shit, jeg er træt. Men jeg har haft den første nat i mit nye rækkehus. Og med det er så ikke så vigtigt bare at sige godmorgen allesammen. Og hej allesammen, og rigtig velkommen til min flytteværk nummer 2. Jeg ligger lige pt. I min seng her. Og jeg har en lille smule ondt i halsen, så min stemme er lidt rigtigt. Det er lidt irriterende. Jeg har bare sovet så godt. Jeg tror, at det er lidt muse her og sovet rigtig godt op i sengen. Men i hvert fald ligget der hele natten. Og der er dejligt morgenlys herind. Jeg tænkte bare, at vi skal op og gå en lille morgentur. Maja og Alba har fundet en fårefold. Der er små, søde får. Nu må Alba gå ind til dem. Prøv lige at se, hvor søde de er, seriøst. Alba står bare lige så stille og roligt og holder øje med dem. Så er de der alle sammen legnet op her foran os nu. Så står og holder øje med Alba. No, de er så cute. Jeg får mig lidt morgenmad nu her, og jeg venter egentlig bare på, at min mor kommer om lidt tid, og så skal vi egentlig bare i IKEA. Og så tænker jeg egentlig bare, nu har jeg lige ville sådan få lyst til på mit badeværelse også. Jeg købte nemlig nogle ting i går i Jysk, og det så jeg, hvis jeg så min sidste flyttevlog, så har I set, jeg købte det her. Jeg købte blandt andet sådan en holder her til min tandbørste, som lige er sådan en lille musling. Og så købte jeg det, jeg synes er verdens pæneste toiletbørste nogensinde. Fordi det er nemlig sådan en muslingformet en her, der er guld. Men jeg mangler også at købe en toiletspand, og så købte jeg faktisk en her til min shampoo eller sådan noget. Den havde jeg også, da jeg boede i København, men den er bare blevet helt sådan ikke guld mere, fordi den jo selvfølgelig har været i vand og sådan noget. Jeg tænkte, at jeg købte en ny en af dem. Jeg tænkte, at jeg ville sætte op mit badeværelse, så det lige kunne blive klar. Jeg vil også lige gerne med at tørre min håndklæde her også, så hvis min, den her den larmer lidt, så det var derfor. Men jeg har altså lidt været herude. Jeg har også lidt andre forskellige ting her, som jeg bare lige har sat op. Fordi det er sådan nogle ting, jeg bare har taget med lige til at starte med. Noget til at ramme til min hud med og sådan lidt af hvert. Jeg har også en her, jeg har købt i H&M Home, som er sådan, jeg har købt specifikt til mit badeværelse, tænker jeg, fordi jeg tænker, der kan give sådan noget dufte, halløj. Så har jeg sådan en flot marmor en her, jeg tænker, jeg vil have den stående på måske, eller et eller andet. Og så skal jeg også lige finde ud af, hvad jeg vil gøre. Alle sådan nogle ting her, om de bare skal stå herovre måske tæt på toilettet, så kan der også være toiletpapir og sådan noget derinde. Jeg tænker i hvert fald først og fremmest lige, at jeg sætter min toiletbørste hernede. Super smukt jo. Og min lille tandbørsteholder kan lige være her, så vil min tandbørste lige komme her i. Sådan der. Det er virkelig smart lavet, hva'? Og så har jeg verdens pæneste tandpasta, som jeg har købt, som jeg elsker. Den smager mega godt, og samtidig så er den bare pokken pæn. Super fedt. Og så skal vi have den her ind i. Le shower. Her så måske bare. Nu har jeg glædet sådan lidt midlertidigt her til nogle af mine produkter. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Det er bare sådan for, at det lige lidt mere sådan. Det er bare sådan for, at det lidt mere sådan organiseret at kigge på, at jeg lige gør det her, føler jeg. Og så vil jeg lige prøve at gøre noget med den her også. Det er sådan en lille dufte en med her nede i. Jeg er glad for at hjælpe. Den kan lige stå her ovenover toilettet. Så. Nu er jeg taget mit første bad i mit nye hjem med min hvide nye håndklæde her også. Og min dejlige store brusebad. Og så nåede jeg lige hurtigt over i Rema og købte noget shampoo og noget. Det der sker nu, det er mig og mor, vi faktisk skulle have været til IKEA. Men så har vi lige opdaget, at det er lørdag i dag, og det er IKEA kaos. Vi er besluttet os for nu, i stedet for at nu går vi ind i Elgiganten og så ser vi, om jeg skal købe en kaffemaskine. For jeg har ikke en kaffemaskine. Og vi kan ikke leve uden kaffe. Nej, og så skal vi lige Jysk os og lige kigge. Let's go! Mor og jeg endte lige en tur i Rosenborgcenteret her, fordi der havde Nespresso butik, hvor de havde den maskine, jeg var kunne tænke mig. Nu har jeg simpelthen fået købt mig den her kaffemaskine her. Så nu skal jeg rigtig til at være barista derhjemme. Og så har jeg fået købt mig noget forskelligt kaffe også. Der var noget iskaffe med kokos og bare noget normal kaffe og sådan lidt, hvilket er mega lækkert. Glæder jeg mig rigtig meget til at komme i gang med at lave noget god kaffe derhjemme. Ja. Nu har jeg lige fået bygget nogle af mine skuffer til under min seng, så de skal lige pappes ind, som man siger. Godt jo. Nej. Se lige hvor fint der er blevet under min seng her nu. Hej, så kan man lige se, at jeg går og filmer her. Hey. Jeg føler, at min vlog er blevet meget forvirrende nu. Men nu er jeg lige ude at gå en lille morgentur med Alba, og jeg ved ikke helt, hvad der skal ske i dag. Det er søndag i dag, så det er lidt chill dag. Der er Formel 1 i dag, hvilket er vigtigt. Du ser god ud på den vinkel der. Ja, pænt. Det er blevet en helt stor IKEA-tur i dag, og vi glæder os. Vi lige startede i køkkenafdelingen her, men det er vigtigt lige at følge med i det her også jo. Det er der ikke noget som helst der. Det er et stort gardinkaos. Hvorfor kan vi ikke få dem, der passer? Der er ikke flere af dem her. Jo, vi fandt dem. Jeg har valgt det her gardin, for det synes jeg var flot. Den er godt og grundigt fyldt op. Nu skal vi finde nummer 29. Det er den her. Godt med sådan en mand, der lige kan bære det for en, hva'?
Hvad er status? Status er, at vi står i endeløs lang kø for at få lov til at betale for det. For alt det her? Eller jeg får lov til at betale for alt det her. Hej. Hej. Vi har været i Jysk og købe den her vasketøjskur. Du har ikke engang introduceret dig selv i vloggen. Nej, jeg har ham der raceren, du ved. Synes du, det går selv, det går godt på din vlog? Ja. Yeah. Hvordan nyder du at være på YouTube? Ja, jeg nyder det. Det er en ny oplevelse. Hjem igen ved lille Albermusen her nu, og jeg tænkte, jeg ville vise jer, hvad jeg havde købt i IKEA. Og i Bilkør også. Der har hun lidt af hver der, kan man sige. Noget pudebetræk til nogle puder til min seng, tænker jeg umiddelbart. Og så en masse af de her gardiner her, fordi det skal man jo bruge. Man skal bruge gardiner af. Mine små søde blomster her, som er sådan nogle fake blomster. Det skal være godt, fordi så ved man, at de kan dø i hvert fald. Og så har jeg købt sådan nogle fryseposer her til ens... Eller sådan en pose til ens mad-agtigt. En stor si og en lille si. Nogle viskestykker her, fordi jeg havde ikke så mange af dem. Så tænkte jeg bare, at det var bare sådan nogle hvide, normale sådan viskestykker. Og så er der sådan en her til bad, så man lige kan surpe sådan noget vand væk. Så er der intet mindre end sådan noget til, så man ligger under en måtte, så den ikke falder. Og så har jeg købt den her, som skal være foran min sådan havedør, sådan så at man ikke sådan vader ind med beskidte sko fødder-agtigt. Så har jeg købt en masse af dem her til at hænge nogle billeder op. Sådan så man ikke behøver at bruge billeder på væggen, når man siger. Et nyt stort skærbræt og to små nye også, fordi det havde jeg ikke brug for. Nogle sakser her har jeg også stået og købt mig samtidig med nogle batterier. Sidst, men ikke mindst, eller ikke sidst, men det var bare den her dørmåtte til, når man kommer ind af døren. Og det var sådan den pæneste, de havde den her føler. Og ja, så har vi også købt en masse af de der, eller jeg har købt en masse af de der gardinstinger der også i IKEA, som bare ligger rundt omkring, fordi trashen er med at få mulet op med det hele, og det fungerer ordentligt. Og så var der Bilkage, og jeg har købt noget, jeg synes er nice. Og faktisk, så blev det sjovt, fordi jeg ikke skulle købe Nutella. Men så har jeg købt de her Nutella biscuits, fordi det var det nye Nutella, eller jeg tænker, det ville være kort smage alligevel. Og så har jeg købt noget andet som i toilet, som er dem her. De helt gode, man skal have til toilettet jo. Nogle svampe tørker rent med, sådan nogle skuresvampe. Det her. Og fun fact, så legede jeg forsøgs med dem her, da jeg var lille. Nogle skraldeposer ud af sådan noget bioplast. Så har jeg købt mig noget bagepapir også, det skal man nemlig også bruge. Og så har jeg købt mig de her rengøringswipes, sådan nogle, der var normale, eller man siger sådan noget til sådan badeværelse specifikt. Glasrens og bare generelt en masse rengøringsting her, jeg har fået købt mig. Silibane. Så snavs ud væk. Der var noget rens til i toilet, eller hvad man siger. Og noget køkken rengøringshalløj også. Så var der også noget andet noget her til at gøre rent med, og sådan noget til andet noget til at gøre rent med. Sidst men ikke mindst er der min ting at gøre rent med, den her multi-purpose cleaner, for den kan bare bruges til alting, og den er smart. Det har jeg ikke sagt, men jeg har også købt et stryger i IKEA, og jeg har købt noget nyt sådan noget betræk til, fordi det var tudegrimt. I Bilka har jeg også købt bare en støvsuger, som jeg lige tænker, jeg skal prøve. Og så har jeg selvfølgelig min nye dejlige vasketøjskur, som jeg købte i Jysk, så jeg ikke kunne vaske noget tøj. Den der reol ting, eller hvad man siger, det var den, der var her i, og så havde jeg forresten købt sådan en tørstativ her, det havde jeg også glemt at sige faktisk. Og nu er der gardinkaos på gulvet. Det her er mit betræk til mit strygebræt, som jeg synes er ret pænt faktisk. Nu bliver det pænt at stryge tøj, hva'? Hvem troede det? Jeg har også købt sådan en vandkaraffel her, eller hvad det hedder, og den har jeg også købt i mini, og så har jeg sat min kaffemaskine op her, som jeg synes er mega nice, og laver dejlig god kaffe. Det er nemt at have dig til at bare bygge alle mine ting. Men vi vil gerne hjælpe dig. En mand, som hun lige har gang i. Jeg ved ikke, hvad hun har gang i. Jeg kan ikke engang købe den her toilet. Jeg ved, man kunne have sættet ud. Vi har jo kaosrum, jo. Også. Det er paprummet. Nu har jeg lige fået puttet det her betræk på mit strygebræt her. Så nu er det rigtig flot. Og så er internetmanden også kommet nu. Du er en slags internetmand. Det bliver, ja, det bliver lavet nu her. Du ser virkelig brun ud lige nu. Nå. Ja. Jamen, det er jeg ikke. Første måltid, jeg nogensinde har lavet i mit hjem, det her. Lækker, du har sovet oven i de nye gardiner, hva'? Hvem har sagt, du måtte gøre det? Nu skal jeg simpelthen lige prøve at se, om jeg kan finde en sofa her. Det bliver et mareridt. Så er der sørme også kommet gardiner op inden i soveværelset her. Nu er det jo lækkert. Med det sagt, så tænker jeg, at jeg er i seng. Så vi ses i morgen. Godmorgen og velkommen tilbage til en ny dag, eller det er faktisk overhovedet ikke sådan en morgen mere, eller sådan, det heller ikke. Jeg har været oppe i noget tid nu, jeg har lige været i bad, som jeg skal se. Der er altså sket nogle ting i går, som er mega nice. Der er altså et gardin op herinde, sådan her i stuen, og det synes jeg er mega fedt. Det giver sådan en lille god ferievibe, når det sådan hænger sådan her og vifter lidt, og det er bare mega flot, synes jeg. Og der er altså kommet gardiner ovenpå, så off we go. Jeg har lige sat min vasketøjskur her også, for jeg kan vaske noget tøj, og så vil jeg i gang med lidt af hvert herinde også. Men der er simpelthen kommet gardiner op ind i mit kontor her også, hvilket er mega dejligt. Så er jeg i gang i min tøjvask der også. Og så har jeg lagt de her puder her, som jeg købte i går i min seng. Og så er der simpelthen også kommet gardiner op herinde, hvilket jeg bare synes er mega fint og giver mega god sådan en vibe. Så Alba, hun sidder rigtig lige herude og hygger. Hun elsker bare sin lille nye terrasse her. Jeg prøvede faktisk i går på at finde en sofa, og jeg fandt faktisk en, som jeg synes var ret pæn, som jeg overvejer at bestille, også fordi den kan komme inden for en uge, hvilket jeg føler ret sådan crazy. Jeg føler, at det tager 10 år for at levere noget. Men jeg overvejer lidt, at vi skal bestille den der sofa der i dag. Og så tænker jeg nu her, at jeg lige vil lave mig en lille iskaffe, fordi jeg har jo fået min kaffemaskine op. Jeg har jo simpelthen fået min kaffemaskine op her. Jeg synes simpelthen, den er så smuk. Altså sådan, og så har jeg jo købt nogle forskellige kaffe her til. Jeg har fået for at lave
Ej, det er løgn. Det jeg prøvede at sige var, at jeg har lavet kaffe latte med dem her. De er virkelig, virkelig gode. Så har jeg selvfølgelig også bare købt sådan en, der er sådan god til sådan noget sort kaffe, som alle kan lide, når de kommer på besøg. Og det er to iskaffe her. Den ene er med kokosnød, og den anden er bare sådan en normal iskaffe. Jeg tænker, jeg vil prøve det med kokosnød i dag. Tror jeg, har med Ben & Jerry's i min fryser egentlig. Der er sådan nogle små mini-isterninger her. Alba ligger lige og tager sådan en lille lur her, mens hun får lidt luft på sig. Og jeg tænker, det betyder sådan at få det her håndklæde her i. Jeg har på i alt for lang tid nu, og jeg har altså været bedre for lang tid siden. Jeg kan simpelthen ikke finde en sofa, jeg godt kunne tænke mig. Heldigvis kommer Theo lige om lidt, og så kan jeg være, at han lige hjælper mig lige sådan der. Hvad for en sofa, jeg lige skal have sådan, hvor, hvilken vej chaiselongen den skal vende og sådan noget, synes jeg. Jeg købte faktisk også nogle planter i går, som jeg tænker, at jeg skal have sat i en lille vase ned i dag også. Jeg har sådan en, der kan hænge ned fra loftet, som jeg tænker, at den her skal i, fordi det er bare sådan en flot sådan grøn-agtig plante. Og så har jeg selvfølgelig købt mig en ananasplante, fordi det er bare sådan mit liv. Men jeg tænker faktisk bare lige at sætte den her op nu, og så vil jeg hænge den op her på mit badeværelse. Eller mit badeværelse, mit toilet der hernede. Som sagt, i går i IKEA købte jeg op den her reol her bagved, som jeg tænker, jeg skal have lidt forskelligt på. Og så tænker jeg nu her, når der er plads til to håndklæder, så kunne den der hænge ned her, den der ting med blomsten i. Jeg kan lige hente den. Den ligger nemlig lige her. Sådan der. Se, hvor fint. Så kan jeg lige hænge den her. Det synes jeg faktisk er ret pænt, det her. For bedre siden købte jeg faktisk også de her duftpinde her fra Rituals, som jeg tænker, at jeg skal ud mit bad, i hvert fald passer til duften, der er derude. Den her duft hedder Ritual of Mer, og den duft har altså stående her, hvilket jeg bare synes passer godt til. Lige stå for nu. Så er der kommet lidt på regionen nu. Det er sgu da meget cute, synes jeg. Guess who's back? Back again. Vi står lige her i køkkenet her. Og jeg har jo den her printer her, som jeg tænkte, at jeg ville vise Theo, hvordan jeg lige kunne printe en lille sødt billede nu. Så tror jeg, det gør nok også, at mig og Theo har fået printet nogle billeder her nu. Så var der frokostpause. Vi skal spille stangtennis nu, så vi går ud og sætter det op ud af ude i haven. Mig og Theo, vi kedede os lidt, når vi spillede stangtennis nu her. Nu er vi simpelthen på vej op til Rema. Mi. Se lige, hvad man kan få. Så er der hat. Ej, se, det er min nye trusse. Theo, hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi skal i IKEA nu, mand. Ja, igen. Ja, status er jo så, at vi skal hente nye gardiner. Skal op på festen her. Hvordan føles det at være i IKEA og have så nem en tur her nu? Det er dejligt. Jeg skal have mig en lille pizza her, og Alba hun skal ligge og spise et lille ben her, hun har fået. Og så skal jeg lige vise jer lidt mere progress af, hvad der er sket i hytten her. Der er kommet nogle gardiner op ned under mere, hvilket er lækkert. Udover det skal jeg bare have noget mad nu, og så skal jeg snart sove, fordi at klokken er faktisk virkelig, virkelig mange. Så nu spiser jeg mig en pizza, og så går jeg se. Til i morgen. Jeg er lidt i tvivl om lige nu, hvad sidste opdatering i den her flytteblok egentlig har været. Men jeg tænker mig lige at vise processen og lejligheden sådan indtil videre. Som I kan se her bag mig, så er det her mit køkken, og der er kommet nogle gardiner op herovre. Der er nemlig et ret stort vindue her i mit køkken, som jeg tænker, jeg kan være meget ret nogle gange lige at kunne skærme lidt af først. Så der har jeg bare lige fået sådan nogle rullegardiner, og så kan jeg sådan trække op og ned, og det hvad jeg lige vil. Og så har jeg sgu også fået den her dør i dag til min kaffemaskine. Så en, der kan holde mine kapsler, hvilket jeg synes er mega optur her. Og hvad der egentlig sket herovre, der er ikke sket så meget andet, end at de har pakket nogle ting ud her, så de kan ligge der. Og så har jeg også fået gardiner her, men det tror jeg har sagt. Med alt det sagt og vist og gjort, så tænker jeg egentlig bare, nu har jeg besluttet den her flytteblok her af, som sådan er den min nummer 2 flytteblok her, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg glæder rigtig meget til nummer 3 flytteblok, og så måske den her video, at kæmpe stort like og subscribe, og så håber jeg bare, at I glæder jer, eller I kan lide at følge med i min flytteblogs proces her, og så ses vi bare igen i min næste video. Hej!